Jamen, hej, velkommen til RA Vaping. Vi har lavet den her side, fordi at vi var inde og kigge på YouTube og sådan noget, og der er ikke rigtig nogen sådan YouTubere, der laver danske reviews om ting og sådan noget. Så vi blev enige om at lave den side her, fordi at vi vil lave nogle danske reviews, så der også var nogle danskere, der ligesom kunne følge med i det og sådan noget der. I dag vil vi forklare lidt om, hvad automatiske mods er, mekaniske mods, hvad builds man kan have på sin atomizer, og hvad ohm er, og så vil vi forklare lidt om, hvad steeping er. Automatisk mod, det er et mod, som er styret af en chip, hvor batteriet ligesom ikke bare er connectet direkte til, men det går ind over en chip først, så du kan justere volt og watt, og så kan den også læse ohm, så man ligesom kan se, hvor kraftigt det build man har lavet. Og det kan man på for eksempel iStick. Det er en automatisk mod, hvor man så kan gøre alle de ting, og iTasterne her er også automatisk mod. Og MVP'en her også. Alle automatiske mods, stort set, de lader igennem et mini-USB, hvilket er en kæmpe fordel frem for, hvis du har en mekanisk mod, som lader igennem en batterilader. Så du skal simpelthen have en batterilader, hvis du skal lade en mekanisk mod. Der er dog også nogle automatiske mods, ligesom min her, min IPV. Der kan du tage batteriet ud, og du kan lade igennem en batterilader, så den lader hurtigere. Hvilket også er en kæmpe fordel. Ja, et mekanisk mod, det er ligesom den Rasmus har her. Det er det hedder et automatisk mod, men det er et halv mekanisk mod, fordi der sidder et batteri inde i, men den er så også styret med en chip. Men det bliver kaldt for et automatisk mod, fordi det bliver styret over en chip. Men et mekanisk mod, det er bare et batteri, der sidder de fleste. Det er bare sådan en tube, du sådan klikker ned i bunden, og den bruger man meget tit til sådan cloud chasing. Men det der så er med et mekanisk mod, det er at batteriet det er connected direkte til hovedet, og det er ikke styret af en chip. Så det eneste der er i et mekanisk mod, det er faktisk bare en kontakt og et batteri op til hovedet, ikke? Det store problem ved mekaniske mods kan være, at hvis du laver et build på din RDA, og ohmene kommer for lavt, så kan den risikere at springe. Det kan dit batteri ikke holde til, så kommer der syre ud. Og hvis du har en lukket en, der er skruet sammen, ligesom den her, du kan også få nogle mekaniske mods, hvor det ligesom er sådan en klap, så slår klappen bare ud, og så syrer batteriet bare ud. Men hvis du har en, der er skruet på, en af de runde mekaniske, så kan den godt risikere at eksplodere, hvis du bygger den forkert. Så kortslutter den nogle gange, og der skal man passe lidt på, så hvis den begynder at gøre det, så smid den for helvede væk. For det gør rigtig ondt, hvis den springer i din hånd. Det er bare en rørbombe, du har. Så hvis man ikke bruger den ordentligt, så skal man passe på. Men det er de færreste idioter, der ikke ved, hvordan man bruger det. Det er altid en rigtig god idé at have en ohmmåler ved siden af sig. Et ohmmeter, så man ligesom kan læse, hvor mange ohm det build, man har bygget, er på. En ohmlæser bliver mest brugt til drippers. En RDA, det er en Rebuildable Dripper Atomizer. Det er et RDA står for. Og grunden til, at man kalder det en dripper, det er fordi, nu skal jeg lige se, om jeg kan få ud af det her. Ja. Dem vi sidder og har på her, det er drippers. Og der bygger man nogle coils, som så er noget tråd, man twister og sådan noget, og så bygger sådan en brænder. Og så grund til, at den bliver kaldt en dripper, det er fordi man tager væsken og drypper den direkte ned på vattet her, så det bliver suget op, og så brænder coilen så væsken af og giver en ekstrem damp og en virkelig god smag. Og for at køre sådan en RDA her, der skal man have et okay mod, for eksempel mekanisk mod, som bliver brugt til cloud chasing af drippers. I de her RDA'er, eller drippers, som de som regel bliver kaldt, der er der det, man kalder builds. Altså man kan bygge en single coil, du kan bygge en dual coil, du kan bygge en quad coil, der er diamond coils, altså der er alting. Du kan bygge, alt hvad din fantasi egentlig kan, og hvad din RDA er bygget til indeni.
med de ben, den har på. Det kan du egentlig bygge i den. Ja, og så er der det, man kalder steeping af juice. Og steeping, det er faktisk en læringsproces, hvor man sætter sin juice et mørkt sted hen, et mørkt og koldt sted, og lader det stå i sådan 7-8 dage. Fordi så processen i juicen, det bliver blandet ordentligt sammen med nikotinen og VG og PG, og smagen også, så den bliver bedre og mere blandet sammen, eller hvad skal man sige. Der er også nogen, der tror, at det er bedst at give dem luft ved at tage låget af, og så bare lade dem stå. Men det virker egentlig ikke rigtigt. Det er bedst bare at sætte dem et mørkt og koldt sted hen, og så bare vente sådan 7-8 dage. Men Du kan for eksempel tage en cigaretæske, eller en cigaræske, ja, og så lægge din juice ned i, og så lade den ligge dernede, og så sætte den ind på en hylde et sted, hvor der er mørkt, hvor der ikke kommer for meget lys på. ja, det skal jo helst være koldt, fordi ja, hvis du bestiller din juice, for eksempel fra USA til Danmark, så har det jo så haft en lille læringsproces med fragten på vej til Danmark jo. Så der behøver du ikke at steep den så lang tid. Hvorimod fra, hvis du køber ned i din lokale Ebix, hvor de blander dem selv måske, hvor de er helt friske, så er det måske en meget god idé, hvis du har mest smag og mest nydelse ud af væsken, og lade den stå lidt i de 7-8 dage her, så der kommer mest mulig smag. Der findes nogle forskellige væsker til for eksempel drippers. Man kan godt bruge almindelige basic væsker, altså normale væsker til almindelige e-cigaretter og sådan noget. Det er bare ikke så godt, fordi det giver ikke så tyk en damp og sådan noget, hvis man skal bruge drippers. Og fordi at den her, det er et 50-50 mix på PG og VG. Og VG, det er så det, man vil have mest af, når man skal drippe. Så derfor er der lavet en line, der hedder Dripper Line, som så er den her, med 80% VG i. Og simpelthen, der er også nogen, der kører med 100% VG for at skabe en virkelig tyk damp og sådan noget. Men ja. Og så når man dripper, så skal man helst heller ikke bruge mere end 3 mg. Men Allerhøjst 6 mg nikotin. Hvis du går over, så er du sindssygt i hovedet. Du kommer til at dø fuldstændig på det. Dine lunger går helt ned. Altså jeg har på en dripper har jeg før røget 12 mg, og det er rimelig kras, vil jeg sige. Så hold dig til 6 mg eller 3, hvis du skal drip. Det er ikke alle steder, du kan få fat i det her drippervæske, eller den her dripper line, som der er, eller 12 vape. Vi kan lidt henvise til ESU i Odense i Kongensgade, som er en rigtig god butik, som har dripper lines. De har også basic linjen med alle mulige forskellige smage. Men de har også de her dripper lines, som er noget bedre, hvis du vil drippe. Ja, og så ESU i Odense og dem der, de kører også med noget, der hedder Premium Line. Det her det er så Cosmic Fog, men Premium betyder bare, at det er noget væske, der ligesom er gjort mere ud af, i stedet for den der basic væske. Og Premium, det ligger en lidt dyrere pris end en almindelig basic væske. Fordi det simpelthen er lidt bedre smag, og du kan også få den lidt tykkere og sådan noget. Det er det hele værd at købe premium-væsken frem for basic-væsken, fordi smagen er bedre, og du får en bedre nydelse ud af det, når du ryger det. Og vi har så også vi har blandet vores eget med noget, man kan købe. Sådan noget blandingsforhold. Der har stået her. Så får du 100 ml PG, den her, og så 100 ml VG. Og det du så gør, det er, at du tager en nåleflaske, og så blander du det blandingsforhold, du vil have, for eksempel 80 pg, 20 det andet og sådan noget. Og så tager man og køber noget aroma, det er smag, til at putte i. Og det bestemmer man sådan set selv lidt, hvor meget smag man vil have i og sådan noget. Og så i en af de væsker her, der er så nikotin i, og der har vi så valgt at købe med 6 mg, fordi så bliver det nogenlunde 3 mg, når man blander det op.
Ja, så det sparer man faktisk også rigtig mange penge på. Det koster omkring 320 kroner, og så får du, hvis du blander 50-50, så får du så 200 ml på 320 kroner, så der sparer du rimelig mange penge. Ja, og sådan, hvis man går ind i ESU i Kongensgade, så koster sådan en 30 ml basic væske 100 kroner, og en 10 ml koster 40. Så du får egentlig 3 gange så meget væske for samme pris. Du skal bare blande det selv. Ja, og så kan du også lidt selv vælge din smag, hvor stærk smagen skal være, eller hvor tyk den skal være. Og blandingsforholdene, selvfølgelig. Ja. Det her, vi har blandet her, det er så en 80-20 mix. Red Copsa. Ja, hvor det er 80% VG og 20% PG. Og som I kan se, så er den faktisk også ret tyk. Sådan. Og det er så det, vi bruger til at drippe og sådan noget. Og der er også kun cirka 3 mg i, eller lidt mere måske, fordi vi har brugt lidt mere PG, end vi har brugt VG. Eller PG. Vi har brugt mere VG, end vi har brugt PG. Det er sådan der. Ja. Hvis du går ned i din lokale Ebex, og de blander deres væske selv, det er der mange, der er begyndt på, for at få den bedst mulige smag, så ved jeg, at hvis du spørger meget pænt, så kan du godt få lidt mere VG i, så din væske bliver lidt tykkere, så du får lidt mere røg. Altså. Ja. Hvis du bor på Fyn, så vil vi personligt anbefale, at I skal prøve at gå ind i ESU. Fordi det er simpelthen bare nogle behagelige mennesker, der er det andet. Og hvis du spørger om noget, så kan de næsten alle gange svare på, hvad du sådan ligesom spørger om. Og de er også ret søde til måske nogle gange at give nogle tilbud. Har vi været ude for i hvert fald. De giver nogle gode rabatter, hvis du... Ja, hvis man sådan køber meget eller sådan noget, ikke? Men det ved jeg ikke, om det kun er fordi vi sådan er nærmest faste kunder dernede. Eller hvad vi er. De giver gode rabatter. Altså, hvis du melder dig ind som kunde, så giver de som regel nogle gode rabatter på det, du køber. Altså, hvem vil ikke gerne have væske eller mods eller batterier lidt billigere? Det vil vi alle sammen gerne have jo. Tak fordi I så med i dag. Næste gang, der vil vi lave et preview, eller et review på Dark Horsen, som er en RDA, en dripper. Og hvis I har andet, vi skal lave reviews på, eller prøve, eller et eller andet, så skriv ned i kommentaren, så vil vi prøve at se, om vi kan gøre det. Tak fordi I så med. Cloud chasing, come chase with